Hej, det er Lina. Ja, hej. Ja, jeg er faktisk lige i nærheden, så jeg tænkte... Har du ikke lyst til at komme forbi? Ups. Under kampen i dag observerede jeg... I koncentrerede jer lidt for meget om ting, der ikke direkte har med spil at gøre. Mit træningsprogram vil skærpe jeres koncentration. Den plan, jeg snakkede om, må vi hellere se at komme i gang med. Det er mig, mor. Det er mig, Jonas. Jeg kender kun én Jonas, og det er min søn. Ja. Hvis ikke de går med det samme, så ringer jeg efter politiet. Kom her, han har taget min krop, mor. Alt det, du tror om mig, det er helt forkert. Men hvem er Jonas så? God aften, Simon. Det er Jonas. Er du alene? Notater vedrørende transformationsprogrammet. Fedest. Shit, man. Hvad laver du, mand? Forhold dig roligt. Tag dig roligt, mand. Hvor er mappen? Der ligger hjemme i kælderen.